Godmorgen. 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 Nå, men det er godt at se alle sammen. Skal vi ikke lige se på næste uges kalender? I webinarteamet der håndterer vi flere forskellige former for webinarer. Det er alt fra meetings til hybridmøder rundt omkring i hele landet. Vi sørger for at booke videoproducere, tekniske supportere eller moderatorer, hvis I har behov for det. Der har været utrolig hurtig udvikling i webinarteamet, og tallene taler også for sig selv. Og det har været sådan lidt learning by doing. Vi har det sjovt, og vi har travlt, men det er utroligt tilfredsstillende at se, hvor meget vi har opnået for de sidste par år. Og vi har fået enormt mange ros og rigtig god feedback fra vores foredragsholdere, og det er vi rigtig, rigtig stolte af. I webinarteamet der holder vi 2 ugentlige møder, hvor vi koordinerer og videndeler. Og det, vi bruger rigtig meget tid på, blandt andet for at få det hele til at svinge, det er jo, at vi har et testmøde en dag eller 2 før, eller i nødstilfælde cirka en time før mødet starter. Der skal vi jo sørge for, at billedkvaliteten er i orden, at der er ordentlig lyd, og der er ordentlig lys. Og så er det også en rigtig vigtig ting, og kan dele en præsentation, så er det også altid noget, vi tester. Og min oplægsholder 1, han kommer så på fra sin bil, hvor han sidder med sin PC på passagersædet og snakker, mens han kører. Men jeg kan da lige dele slides også, mens jeg nu er i gang, og begynder at dele slides og klikke frem og tilbage. Men det var et af de webinarer, hvor det er lidt for spændende. Der er det altså rart lige at have et ordentligt testmøde inden. Vi har et helt korps af studentermedhjælpere, som hjælper i ydertimerne til at afvikle de her webinarer, så dem, der ligesom er arrangører og foredragsholdere, bare kan koncentrere sig om den del, så skal de ikke tænke på, om teknikken virker. Og grunden til de her andre lande. Så har I brug for vores hjælp eller råd og vejledning, så kan I skrive til os der.